Det her det er en syre. Men altså, hvor hurtigt det er. Ja. Så skal du blande dem sammen. Så hurtigt det er, det er færdigt. Det er det, jeg sagde. Nå, det var fordi de ikke har puttet flere i, jo. Men hvorfor puttede du så? Vi skal heller ikke have flere ind i, det skal jo ligesom neutraliseres. Vi puttede Nå, kun de skal jo en. helt stoppe med at æde dem her, før det er neutraliseret. Altså det handler om, at de kun skal have neutraliseret. De skal ikke bruge hydrogen til noget som helst, eller hvad? Okay, men der var alt det der flammesoldat. Så kan det godt være hensigtsmæssigt at bare gøre det direkte op i porcelænsskålen, faktisk. Fordi så får I en større overflade. Og så vil der ske en hurtigere nedbrydelse af både magnesium, men også H+-ion. Fordi hvis det kun handler om at neutralisere, så brug porcelænsskålen. De står oppe i kassen, hvor der står porcelænsskålen. Mads. Mars skal også godt filme. Altså siger du, altså... Jeg spørger, om vi skal stoppe filmen. Har I puttet magnesium i? Ja. Hvad? Ja, men I skal nok have nogle flere stykker. Ja. Og så tænker vi putte ned, og så putte man lidt i. Prøv at lade stå i en tandsæk, og så sætte den Der. Så længe det opløses, så er det stadigvæk H+-ion. Okay, så når det ikke mere, så er det neutralt. Ja, så kan I lige prøve at teste med pH-papir, ikke også? Bare tage et stykke mere i. Vi lader den bare stå i noget tid. Jeg filmede 3 minutter. Vi skal nok korte noget fra det. Vi kan jo bare cutte noget. Der hvor den fumler lidt, så kan vi bare cutte. For eksempel... Det var sådan en stor bange. Det er en god idé at gøre det engang. Dejligt varme. Og hvad er I gang med her? Nej, hvordan? Hvad er der? Altså noget hold længere ned.